Hej. Jeg bare godt kan skud til en, der hedder Rasmus Vos, men han hedder på YouTube, der hedder et eller andet MX, eller MEX eller noget. Så ja, jeg tror bare, jeg kan skrive Rasmus Vos, det med Vos, der er V, eller det er VUOS. Ja. Ellers er det omvendt, ja. Men, ja. Vi kan nok se her for os lige nu. Eller nej, det kan vi så ikke. Lige her. Hvis I kan se den, ja. Men ja. Det var bare det vil sige. Hej hej.